Goddag og velkommen til Cocktail Studio. I dag er vi på Ruby i hjertet af København, og jeg vil gerne lave en let sommeraperitif, som vi har valgt at kalde melange, som i sin simpleste forstand består af to ting. Lille Rosé, som er et mix af hvide og rødvine fra Bordeaux. Det er en ny addition, som man siger, i deres familie af Rouge og Lillet Blanc. Og til det har vi valgt at lave en cantaloupe puré. Her skal vi bruge 5 centiliter. Og det er egentlig bare citron, cantaloupe, blendet lidt ligesom man laver syltetøj. Så skal vi have noget is i vores drink. I dette tilfælde bruger vi knust is. Og da det er en lidt let sommeraperitif, som allerede er diluteret, så skal vi ikke bruge så meget tid på at shake den. Så et par korte shakes. Og direkte over i glasset. Sugerør og pynt. Lidt mere is. Og det har I en melange. En super let sommeraperitif baseret på Lillet Rosé. Hvis du kan lide, hvad I så klik ind på kanalen. Bliv hængende. Kom ned på Ruby for en drink. Tak for i dag.